Hvordan har denne processen været? Jamen det har jo været en utrolig spændende og en god proces, men den har også haft sine udfordringer. Fordi jeg tror mange, som kender Katrine, ved også, at hun er meget skarp og meget analyserende, og hun er ikke tilfreds. Tingene skal være 100% i orden. Og hun har rigtig, rigtig mange gange været i telefonkontakt med mig, og vi har skrevet mails, og vi har holdt møder. Og på den måde har det jo været en proces, som understøtter, at 100% af det her Katrines bog. Fordi hver eneste sætning, hver eneste ord, har Katrine gået igennem med en tættekamp. Og nogle gange har det været udfordrende. Det vil jeg gerne indrømme. Som professionel forfatter, hvad tænker du, når du ber en 34-åring om at skrive selvbiografi, eller give ut en selvbiografi? Det er jo veldig tidlig i livet. Jo, men altså først og fremmest handler det om, at jeg tænkte, de 40.000 piger, der spiller fodbold i Danmark, hvis de skal have en biografi og en rollemodel og en identifikationsfigur, de kan læse om, så kan de gå i en boghandel og købe 36 bøger med mandlige danske fodboldspillere. Ikke en eneste, men en kvindelig fodboldspiller. Så det er sådan hovedgrunden. Så kan man selvfølgelig sige, at Katrine er kun 34, men alle ved, at rent fodboldmæssigt er det også i efteråret, hvor hun måske holder 1, 2, måske 3 sæsoner mere. Og jeg tænker også, at bogen skal udgives, mens hun stadigvæk er på toppen, mens hun stadigvæk er anfører for det danske landshold, mens hun stadigvæk spiller i en topprofessionel klub som Starbæk, som jeg i øvrigt har besøgt og synes rigtig godt om, og blev modtaget meget, meget godt. Og så det er begrundelsen. Har du blitt, du kendte jo Katrine godt på forhånd. Ja. Har hun overrasket dig undervejs? Jo, altså det der måske har overrasket mig, det er jo, at hun har jo en fuldstændig commitment og en kærlighed til fodbold, som er fuldstændig unik, og som jeg ikke helt var klar over, hvor meget det var, og hvor meget hun elsker at være i Starbæk, og hvordan norsk fodbold ligger hendes hjerte så tungt. Og det som sådan overrasker os, det er, at hun er jo praktisk talt næsten helt ukendt i Danmark. Selvom hun er den, der har spillet 173 A-landskampe og norsk mester, så er der ikke ret mange pigespillere i Danmark, der kan nævne navnet på anføreren for det danske kvindelandshold. Men det håber vi at få gjort noget med nu, for det har været en ganske tung lancering af dette i Danmark, har det ikke? Jo, det har det været. Det har det været, og jeg håber da rigtig meget, at kvinde- og pigefodbold Danmark, de nu vil bakke op om, at der har manglet en bog om en kvindelig spiller. Og også i Starbæk ved jeg, at bogen kan købes i Starbæk-shoppen eller på nettet. Og jeg tror da bestemt, at mange Oslo-fans af Starbæk, også af kvindefodbolden i Starbæk, de vil købe bogen om Katrine. Til slut, som vi altid spørger i fodbolden, er du fornøjd med resultatet? Jeg er meget fornøjd med resultatet. Rigtig meget. Det er jeg helt bestemt. Jeg synes, det er en meget flot bog. Og jeg drømmer om en dag, at jeg skal udgive Christy Moores fodboldbiografi. Ja, det får bli efter at hun har lagt op, så da snakker vi om 10 år. Tak skal du have. Velkommen.